Jeg sidder her helt uden ord. Jeg er bundet på arme og ben med snor. Jeg er træt, og fortiden var sort, men nu er jeg gået igennem min port. Jeg fulgte ikke min fars råd. Det endte i stedet som gråd. Jeg blev tæsket hver dag, og jeg er sikker på, at det er derfor, jeg føler mig svag. Jeg elskede min mor. Hun var god. Hun fortjente ikke alle de åbne sår med blod. Den dag det skete, da hendes ånd forsvandt, ville jeg ønske, at jeg var deriblandt. De blå mærker på krop og sjæl slog mig næsten ihjel. Cigaretskåret på mit lår fylder mig med skam og sorg. Jeg er kommet videre i livet, men fortiden var hård. Hele perspektivet har skabt sine sår. Hvad følte du, da du skrev digtet? Jeg følte, at jeg havde brug for at komme ud med nogle ting. Det har været nogle hårde tider, jeg har været igennem, og det var ikke de eneste måder, jeg kunne komme ud med det på. Du siger noget med, at den dag det skete, da hendes ånd forsvandt. Jeg vil ønske, jeg var deriblandt. Blev din mor tæsket ihjel? Ja, og jeg så det foran mig. Hun blev slået i hovedet og på kroppen, og til sidst var der bare ikke mere liv i hende. Viste din far ikke en kærlig side af sig selv? Eller var det kun alt det dårlige? Han viste ikke rigtig nogen kærlig side foran mig eller min mor, men hans venner var der, og han var glad for sine venner, men når han kom hjem, så var det bare had til os. Hvorfor sagde du ikke noget? Du havde da nogle venner. Tænkte de jo ikke over de blå mærker på din krop? Jeg var god til at skjule, da jeg gik i skole. Jeg gik altid med halserklæde, så det skjulte min arm og min sår på halsen. Og i ansigtet gik jeg altid med pandehår ned foran kinden, så det ikke kunne ses. Hvad med skolen? Du nævner selv, at du gik i skole. Hvad gjorde du med skolen? Jeg var der ikke særlig tit. Mine venner var meget interesserede, hvorfor jeg ikke var der, men jeg sagde ikke rigtig noget. Jeg kunne ikke lide at være i skole. Det hele derhjemme fyldte alt for meget. Hvor er din far nu? Jeg ved det ikke. Jeg har ikke nogen kontakt til ham. Jeg ved det ikke. Jeg tog væk, da min mor hun gik bort. Hvor gik du hen, da din mor gik bort? Jeg tog væk. Jeg skulle bare væk fra ham. Så endte jeg her. På det her hjem. Og de har taget imod mig med åbne arme. Og jeg har det godt her. Altså, jeg har det bedre nu. Jeg får mad på bordet. Jeg går ikke sulten i seng længere. Jeg har en seng. Jeg kan slappe af, når jeg kommer hjem og i skolen. Jeg går i skole nu. Mine venner, de har haft en fortid ligesom mig, hvor de ikke er gået, som det skulle. Hvordan ser din fremtid ud fra her? Jeg håber vel på, at jeg kan få et arbejde en eller anden dag. Det bliver selvfølgelig svært. Jeg tænker stadig over alle de ting, min far gjorde ved mig. Men jeg håber, jeg kan komme videre og måske en dag finde en mand og ende, ligesom alle andre almindelige unge piger vil have det. Tak for interviewet, og held og lykke fremover.